Jeg blev færdig med min PhD i 2012 og valgte umiddelbart efter at starte som selvstændig. Det var der mange forskellige grunde til. Noget af det, der har været vigtigt for mig, er det, som jeg kalder de mange bundlinjer. Der er selvfølgelig en økonomisk bundlinje, som handler om at kunne tjene til dagen og vejen. Men der er også mange andre grunde, der har gjort, at jeg valgte at blive selvstændig. Det har været et spørgsmål om at have fleksibilitet i forhold til det tidsmæssige, i forhold til min familie og mit øvrige liv. Det har også været et spørgsmål om at have frihed til at vælge, hvilke faglige opgaver jeg kunne tænke mig at beskæftige mig med, og hvad for nogle områder jeg gerne vil arbejde med. Som PhD-studerende er man i forvejen vant til at planlægge sin tid. Man er vant til at arbejde selvstændigt. Og på den måde synes jeg ikke, at det har været noget specielt stort spring at starte selvstændig virksomhed. Mange af de egenskaber, som man bliver trænet i som PhD-studerende, er de samme egenskaber, man skal bruge, når man driver selvstændig virksomhed. Hvis du overvejer at starte som selvstændig med en PhD som baggrund, så er det vigtigt at være skarp på, hvad det er, du kan tilbyde. Det er vigtigt, at du er god til at omsætte din viden og din forskning til produkter og til egenskaber, som kan komme virksomheder og andre organisationer til gavn. Det er vigtigt, at du er god til at beskrive, hvorfor det giver værdi for andre end dig selv. Og det er vigtigt, at du er god til at formulere dig på en måde, som ikke kun forstås i den akademiske verden, men også kan omsættes til konkret praksis. En af de udfordringer, jeg synes, man møder som selvstændig, det ligger måske meget i forhold til andres forventninger. Vi lever i et land, hvor at rigtig mange er lønmodtagere, og jeg bliver ofte som selvstændig mødt med spørgsmålet, skal du ikke snart have et rigtigt arbejde? Så en udfordring kan være det at skulle begrunde socialt over for andre, hvorfor man vælger at arbejde på den måde, som man gør. Der kan det være vigtigt at have gode samarbejdsrelationer til andre. Det kan også være vigtigt at have et godt netværk af andre, der driver en selvstændig virksomhed, så man på den måde kan støtte hinanden og bakke hinanden op i de valg og beslutninger, som man skal tage som selvstændig erhvervsdrivende.